Hej, mit navn er Knud. Jeg er genbrugsvejleder i Affald Plus. Mig og min kollega skal i dag sortere en container med småt brandbart, og det gør vi for, at vi kan finde ud af, hvor meget af det, der egentlig kunne være genbrugt. Vi har fundet en masse elektronikskrot i containeren med småt brandbart. I og med, at det indeholder så mange forskellige metaller, så kunne vi genbruge en masse af det. Det er elektronikaffald. Pap er en af de ting, vi har fundet rigtig meget af i containeren med småt brandbart. Alt træ, som har været brugt indendørs, kan genbruges til spånplader, så det er meget vigtigt at få sorteret det fra. Hård plast og dunke er lavet af olie, og hvis de bliver afleveret hver for sig, så kan de genbruges til nye produkter. Der er mange plastfolier i, både klar og farvet. Hvis de havde været afleveret hver for sig, så havde de kunnet bruges, fordi det indeholder så meget olie, som det gør. Kemikalier, olie og medicinrester, det skal behandles som farligt affald. Det indeholder en masse skadelige stoffer for naturen, som vi er nødt til at værne om. Og metal hører heller ikke til småt brandbart.